På Rysning Efterskole har vi en projektlederuddannelse, og hele dette års timer, det kulminerer faktisk i denne uge her, hvor 20 virksomheder de stiller nogle opdrag, der er nogle åbne opgaver til eleverne. Så eleverne samarbejder i grupper af 5 cirka med hver deres virksomhed. Og virksomhederne er så meget draget ind i elevernes arbejde, og de har en pingpong i løbet af ugen, og elever, der faktisk går ud og besøger virksomheder, kommer tilbage fuldstændig vilde over, at der er nogle mennesker i nogle rigtige virksomheder, der tager dem seriøst, og der lytter til deres vilde og skæve idéer. Vi er en gruppe, der har fået et opdrag fra TV2 Digital, som er et underfirma, eller man siger, under TV2, som arbejder med de digitale platforme. Og vores opdrag det handler om, at vi skal få unge til at bruge deres digitale platform til at læse nyheder på, og se deres nyheder på. Og måden vi har gjort det på, det er, at vi har fundet ud af, hvad unges præferencer er inden for, hvordan de vil se deres nyheder. Og de fleste de siger det med, at de vil gerne have individuelle nyheder. De vil ikke bare have alt ligesom kastet i hovedet, men de vil gerne selv kunne vælge. Derfor så har vi lavet en app, hvor man kan indrette sine nyheder ved at man kan tilføje og slette kategorier, og man kan følge begivenheder og situationer, som f.eks. alt fra Roskilde Festivalen til hvad der sker på Krim lige nu. Vi startede så med at finde på en idé, fordi det skal man jo til projektledelse, hvis man i hvert fald er iværksætter, ligesom os. Vi fandt på den her idé med Smart på dåse, som jo er en fuldautomatisk brugsbevarer, som vi kalder det. Altså det starter jo måske med, at det bare er et projekt, du skal lave for sådan lave et projekt, men altså jeg begynder mere og mere at se det som sådan, shit, det her det kan jo faktisk sådan, det kan jo sådan blive til noget, ikke? På fredag der kommer virksomheden så til skolen, og der får eleverne lov til at overdrage deres løsninger, deres forslag, deres kreative idéer til de her virksomheder via en pitch på 3 minutter. Derudover er det meget vigtigt for unge over hele verden at dele deres ting med deres venner og vide, hvad deres venner gør. Vores samarbejdspartner er TV2 Digital. De beskæftiger sig dagligt med TV2's digitale platform. Vores idé er derfor en app. Grundideen i appen er perspektivet dig, dine venner og hele verden. Her kan du både slette og tilføje kategorier som samfund, politik og sport osv. Her kan du se alle de vigtigste nyheder for hele verden. Det var rigtig fedt. Nå, men hvad gør vi så? Vi vil egentlig gerne gøre lidt mere ud af det. Vi kunne måske godt tænke os at prøve at prototype det. Vi har en masse fede idéer, som vi synes, at vi nemt kan arbejde videre med. Så lad os bare komme i gang med og så snakke med nogle af vores UX og se, hvad de siger og prøve at komme med nogle produkter. Det har været imponerende, synes jeg, at have en gruppe af unge mennesker. Vi stillede dem et opdrag, som handler især om unge mennesker og deres medievaner. Og jeg synes, de har gået til det med en fed energi og med nogle rigtig gode spørgsmål, en rigtig reflekteret tilgang egentlig på et niveau, som vi faktisk helt oprigtigt måske ikke havde forventet. Og det er ret skarpt, og det produkt, der er kommet ud af det, er blevet rigtig, rigtig fedt, synes jeg. Og vi har tænkt os at tage fat i det og arbejde videre med det og sætte nogle af vores UX'er på det. Fordi det har noget potentiale, som vi ikke havde set ellers. Vi har lige været under Pitchel, eller Jakob fra Pitchel, og så snakkede vi med vores opdragsgiver bagefter, og de vil gerne prøve at videreudvikle vores app, og vil gerne have os med ind til TV2, for vi kan lave en prototype, som måske kan gå videre og så blive udviklet til en app, og det er rigtig fedt.